Ja, til de slår hinanden ihjel, ikke? Jo. Han er allerede sgu to uskyldige. Okay. Han har skyde mig. Hvad han skyder bare random. Ja, ja, vi skyder bare fandme alle, så har vi sikker. Så, jeg har skyderen. Du ligner din morter, du er skaldet. Ja. Skaldet, hvor er han? Er jeg skaldet? Han er udenfor. Skaldet mennesker er altid morter. Han er gul, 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 gul. Han er skaldet. Så er det 60% af det dig, og hvis du var nære, så var det 100%. Du er racist. Fuck, du er racist lige nu. Han er udenfor, kom udenfor. Lad være med at tro på Michael J. med pistol, eller kniv, det faktisk. Waller V. har, hvad hedder det, pistolen, og Michael J. han har kniven, bare lige sådan du ved. Nej, nej. Han har. Tro mig. Det er mig. Hvorfor? Tror du ikke på mig? Du var skadet! Jeg har ikke engang dræbt dig endnu. Du også bare lavet med at skaldet, Kevin. Stakkels skaldet. Ja, selvfølgelig er det min skyld, at jeg... Oh. What the fuck? Dude, what the f... det der bliver jeg ikke tæt på. Morten! Han står om, vi står en meget stor slicer løs. Morten! Skyd nu! Jeg tror ikke, at jeg har faldet det. I får ikke den her pistol. Jeg har pistolen. Nej, det har jeg ikke. Prøv at høre, hvis I ikke går lidt væk fra mig, så bliver jeg nødt til at skyde jer. Jeg har pistolen! Nå. Jamen, så er jeg ikke det egentlig. Så ved jeg, hvem der morder. Ja. Det er bare lige med at finde ud af, hvem det er. Ja, jeg tror, at Kevin er morderen. Han nakker mig lige om lidt. Ja, ja, ja. Hvis jeg dør, så er det Kevin, der er morderen. Åh, ja. Jamen, jeg er den lille af. Lille af? Jeg er den røde. Jeg tror bare, at vi står her og kigger på dig dumme resten af dagen i tiden. Jeg står bare her og kigger. Åh, nej! Ej, vi er dræbt morderen! Godt gået, mand. Ja. Åh, high five! Fuck it, jeg. Nå, sidste runde, så gider jeg ikke mere. Okay. Jeg er fuldstændig spredet, mand. Nå. Skyder de snart hinanden, eller sker der et eller andet dernede? Det er lidt kedeligt. Jeg håber også snart, at Morten han viser, hvem han er. Det er ikke nogen af jer, vel? Jo. Hvem er mig? Hvem er... Kan du nye? Oh, fuck. Motherfucker, jeg tænkte nok, du er en af jer. Det var ikke mig! Hej. Ej, en ordentlig mere. Kom nu, Blankholm. Kom nu! Jo, jeg tænkte, ej, nu slår jeg mig ihjel. Jeg ved med at sige, det er de sidste runde, så bliver jeg ved med det. Kom så, Blankholm. Kom så, Blankmand. Kom så, Blankmand. Hold kæft med det der. Jeg kan ikke holde den tingest ud. Jeg kan godt lide, at du vil slås med os selv med den der. Vi andre er ligeglade. Nej, luk den der! Ja. Kom da, så er jeg stop til de sikkerhed. Morten, jeg vidste, jeg skulle være derude. Jeg vidste det. Yeah! Nå, var det sidste game det her, eller? Nej! Nej, okay. Jeg er Lilla. Konfekt med dig. Han er altså irriterende ham mere. Det er mig, okay? Jeg følger bare efter dig. Jeg sniger mig bare rundt, jeg er en ninja. Jeg tror bare, jeg stiller mig og står og kigger. Hvorfor skyder du mig? Fordi han blev ved med at følge efter mig. Nej, det var mig. Jeg følte mig i sikkerhed. Hvorfor følte du efter mig hele tiden? Jeg står bare i dækning herhen, det er meget mere sikkert. Det var da provokerende at gå på sådan en demo, uden at sige, hvem du var. Blankholm, sagde, var Blankholm, hjælp mig, der er nogen, der prøver at tænder på mig. De ganger op på mig, hjælp mig. Nå. Øj, der var morderen. Okay. Jeg vil hen til min gemmested, jeg vil have min vandmelon. Jeg vil ud! Jeg vil ud! Wow, jeg vil ikke ud! Open those doors, now! Jeg havde min vandmelon, jeg blev slået. Jeg vil ikke! Kevin, pas på. Ikke åbne døren, Kevin. Ja. Åbne døren, Kevin. Ja.
Han er... Hvor er han? Han er væk. Han er gået ned i hylden. Han har sikkert taget underground. Ja, han er indenfor, tror jeg. Nej, ikke for mig. Jeg skal i seng nu, altså. En runde mere. Sidste runde. Okay. Jeg skal op og arbejde. Det tager okay, sidste runde så. Rage kick lige om lidt. Jeg papper bare lige for at sige det. Altså rød, papper. Hvem? Jeg papper. Nå ja, fordi han snakker, og det gør du også ingen game. Ja. Lad være med at tilskue det herfra, Mike. Det er snyd. Hvor er min vand? Nej, min vandmelon! Jeg er en morder! Fuck dig! Hvad så? Du drab blackhånden på vej ud. Tak. Jeg elsker dig så højt. Jeg elsker dig. Ja, Mike, jeg tror Blankholm kan lide dig. Det er da underligt, de... Det kan jo ikke ramme dig, Mike. Jamen, det måske vi have det sidste. Godt så, pappa! Pappa, kill him! Nej! Den Mike. Den første runde, hvor mine venner. Sidste, okay. Nej, det var min sidste runde. Nej, du var ikke. Jeg blev lige nødt til at vende som morder. Tak fordi I så med, Cæsar. Okay, jeg tager det sammen og farvel. Bare smir mig til, for jeg er den første, der vandt som morder. Bare kom med det. Se, hvor god jeg er. Du er simpelthen så fucking hot og god. Alt muligt. Altså, jeg er ked af at indrømme det, men det var faktisk ret flot klaret, Mike. Ja, tak. Det var den første runde i det her game, der andre var. Jeg er ked af det. Jeg har det rigtig godt med mig selv lige nu. Jeg er ked af det, jeg ikke bare plukkede dig uden grund, som førhen. Hvis ja. Hvis jeg havde gjort det, så er jeg sikker på, at du ikke har vundet. Ja, jeg er garanteret. Fed. Men så vil jeg heller ikke. Ja, det ved jeg ikke. Fik du optaget det hele, eller fik du kun optaget det? Jeg fik optaget det hele.